Goddag alle sammen, velkommen til. Det går nok lidt sent nu, jeg har startet ud. Det er fordi, at jeg har først og fremmest sovet længe. I dag, det der arbejde i går med billederne, det tog sgu alle mine kræfter. Og så var der nogle mennesker, der fik mig lukket med i byen bagefter os. Så jeg var først rigtig sent hjemme. Det var egentlig ikke 100% meningen, at jeg ville tage i byen. Men jeg havde også lidt en indstilling om, at hvis at der var mange, der spurgte, om jeg ville med, så skulle det nok blive sjovt, og så tog jeg bare med. Men i forhold til hvor træt jeg var i går, var det nok ikke det klogeste valg at tage videre. Men det kan man så også sige, at det er dårligt i dag, kan man sige. Det kommer mig ikke til gode i dag i hvert fald. Dagen i dag er blevet brugt på at redigere billeder. Jeg har skød små 800 billeder i går. Og der er selvfølgelig, det er selvfølgelig ikke alle 800 billeder, der skal bruges. Men jeg tror måske, at jeg skal i hvert fald have sorteret det. Den står jeg og eksporterer billederne ud, jeg har redigeret alle billeder, og så skal jeg i gang med sorteringen bagefter. Der er nogle billeder, der er lidt mere slørede end andre, og så er der nogle, der måske ikke ser så heldige ud på billederne. Så det er planen lige her om lidt. Det er faktisk så sent, at jeg snart skal ned og spise aftensmad, og så skal jeg have fundet på et eller andet i aften. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske endnu. Det finder jeg ud af, jeg tager jer med i løbet af dagen. Men der er ikke så meget at sige lige nu. Jeg håber i hvert fald bare, at du får en rigtig dejlig dag. Okay, folkens, det der sker, det er, at jeg smutter hjem til min kammerat Mathias. Han bor cirka 1,5 kilometer herfra, så der vil jeg lige cykle hen hurtigt. Det regner rimelig meget udenfor, så jeg pakker jeg lige ned i en taske, så den ikke bliver alt for våde. Og så må jeg bare lige hurtigt komme afsted, så jeg ikke bliver alt for våde. Han har fundet nye plader derhen, så dem skal vi lige have kigget lidt på. Så det glæder mig lidt til. Men hjem til hjemmanden nu, pakker jeg lige ned, og så ses vi derhjemme lige om lidt. Jamen bilen, den kørte jo helt rent til Aarhus i går, ja. Hjem igen. Men Esben, han gav benzin. Så vi lige været op ved Irman. Hej Irman, der er slet ikke sagt hej nu. Goddag. Vi er på vej hjem til mig, så skal jeg lige have skiftet noget tøj. Og så tager vi vist til Kolding, hjem til vores kammerat Martin. Hvor vores andre kammerater også sidder og hygger. Og så tror jeg bare, det bliver en chilleren aften i Kolding i aften. Den er egentlig også ved at være halvsent egentlig. Så vi skal bare hygge i aften, tror jeg. Det er vist bare det, der er planen. Skal vi i Fakta, eller så har vi i Føtex, eller det er meget koldt? Fakta. Hå, Breezer. Ej, har du en rider? Ja, okay. Hvad hedder den en? Fandme dumt, det der. Så vi kommer til Kolding. Og lige da vi havde været i Fakta for at købe nogle øl, og så havde Irman stillet dem sådan der op på bilen. Og så var der en dame, der dyttede sådan 3-4-5 gange af os eller sådan noget. Og så rullede vi vinduet ned, fordi vi kunne ikke forstå, hvor hun dyttede. Men så var det, fordi vi havde glemt at tage ølen af fra taget. Så kunne du sige, at vi havde været kønt, hvis vi havde kørt med dem på taget. Så var de nok ikke stadig på taget, når vi var kommet til Kolding. Er vi klar på at have det grineren? Yes. Nu skal vi op i Martins lejlighed. Det er lige en lille gåtur på et par hundrede meter. Og så skal vi op og sige hej til gutterne. Nej, mand! Jo, mand! Nu er vi kommet hjem til Morten. Og vi skal lige ud og trække noget frisk luft. Det er dejligt varmt egentlig. Ja. Jo. Det passer meget godt. Det kan jeg godt. Hvad snakker du om? Det der er dejligt. Niklas, kom nu op af det vand. Nej, jeg synes det. Hvor skal den? Hvor fanden går?